Så er det JP her igen, og vi er simpelthen klar til endnu en fed episode i Ark Survivor Evolved. Og vi er simpelthen klar med at sige til jer, vi har allerede fundet en ø. Der er noget rødt lys derinde, skat. Det kan jeg ikke se. Nej, det kan jeg. Hvis du kigger på træerne. Ja, det kan jeg da godt se. Hvad er det nu for noget? Det ved jeg ikke, men det er oversøgt det der. Nu kan jeg ikke se det. Det ved jeg ikke, det ser mega fedt ud. Ja. Men vi regner med, at i stedet for at bygge en platform af en art, så vil vi simpelthen få en vej til en ø. Skal du med en skat? Det er godt nok dit. Ja, det er faktisk. Vi har fundet en vej til os helt egen ø her. Jeg tror ikke, der er noget farligt her. Men hvorfor er det helt rødt? Det er lavaøen. Er det lava? Fuck hvor fedt. Det her, det bliver Overs ø. Den hegner vi helt af. Og så er vi over til magten. Jeg vil have den, jeg vil have den. Jeg tager. Nej, mig. Jeg er først. Ind i en Jesper. Det kan man ikke. Jeg kan leve 45. Nej. Jeg er level 40. Nå for pokker. Nu kan jeg ikke se noget. De der søjler der, jeg ved ikke lige, hvad gør vi dem? Dem har jeg lavet så mange af nu. Vi laver da bare sådan, at vi får et udkigstårn med de søjler. Ja, vi opbevarer dem bare lige ind i kisterne indtil videre. Tror du, jeg skal dreje båden indad? Ja, det tror jeg. Ja, fordi der er... Fuck, hvor er der mange hajer med den her server her. Er du sindssyg? Prøv at se, skat. Ja, hold da op. Det var sindssygt. Vi skal tæmme hajer. Ja, det kan jeg love dig for. Okay, der er hajer lige under skibet. Lige under den her? Ja. Eller var den ikke under, eller hvad? Sådan. Så ligger der vi her. Er det ikke meget godt? Der er også en brokke. Jeg synes, det er meget godt lige her. Det eneste, vi lige kommer sådan lidt ned. Op. Jeg kan desværre ikke komme sådan specielt meget tæt op her. Det går også. Vi skal i hvert fald bygge en masse væg, grunde vi skal hegne deres område af. Hvad fuck laver jeg, mand? Så skubber jeg til mikrofonen og alt muligt shit. Det ved jeg ikke. Hvad så, kan du komme ind, uden at blive spist af hajer og sådan noget? Altså inde på øen? Ja, hvorfor bakker du ikke lidt mere til? Du kan ikke bakke mig. Jeg kan muligvis dreje den lidt mere, men jeg er sgu ikke sikker på, at det vil hjælpe rappere. Sådan der. Der. Ja, så skal du bare tilbage. Ja, hvordan? Vi skal overveje at bygge der i fronten. Det kan være en god idé. Prøv at bare lige gøre sådan her. Kan man egentlig ikke... Sådan her. Er det bedre? Det tror jeg. Så er vi i hvert fald lige meget til. Nu er vi i hvert fald ikke lige stedet ned under, mand. Kun lidt. Ikke ret meget. Det laver da bare sådan en platform. Skal jeg se. Jeg skal lige have platform. Alt hvad gider. Jamen så har jeg en søjle, vi kan stille. Skal jeg gøre det? Nej, fuck det. Søjlen, dem sparer vi bare, hvor vi bruger den til. Jeg vidste, at vi skulle have et skydetårn, tror jeg. Tror det er sådan her. Derhen er. Vi skal have lavet, jeg har også bål på mig, dem ligger også lige op. Dem har vi ikke behov for. Sådan der. Og vi skal bygge en masse af de der væggene over der. Ja, de her træer, dem får man faktisk kul af. Så det gør det jo bare endnu bedre. Tænk alle de våben, vi kan lave her. Er der jern her, eller? Nej. Tænker også lige, hvorfor man ikke tænder sig. Jeg var aldrig ved at blive nervøs. Jeg troede, du havde glemt at tænde den. Nej, jeg er ved at blive langhåret. Er du ved at blive langhåret? Ja. Nå for pokker. Hvad er det for noget rødt lys? Hvad snakker du? Det der. Kan du ikke se det? Jeg tror, det er lava. Det tror jeg også. Jeg tror, det er lava. Det er værd at tage ned, der ryger. Ja, deroppe.
Nu har jeg lige noget gamma på, men det er på grund af, ellers er det lidt svært at se, der er jo nat lige nu. Her i, sådan set. Så det er lidt svært at se, hvis ikke der er gamma på. Nu skal jeg lige se, om vi kan få dem der til... Dem der. Ja, tak. Det er lige præcis dem. Det var ikke hegn, vel? Det håber jeg ikke. Det var hegn. Jeg skal ikke bruge hegn. Så skal vi have lavet dem der, og hvor mange skal vi have lavet? Start lige med en enkelt, bare for at tjekke den rigtige. Det er pisse i tænden, hvis det er den forkerte, vi laver. Så ved jeg ikke, om du går i gang med at bygge væg. Det her, det var lige præcis den forkerte. Det var godt nok hegn, eller fedt, vi sætter sådan et stykke hegn der. Bare lige for pyntens skyld. Så er den anden, det er ikke hegn. Så hvis du ved det. Det er jo lige præcis sådan, det skal være. Sådan der. Ej, hvor praktisk. Det er jo sådan dygtig. Hvad? Jeg er dygtig. Er du dygtig? Hvad er det nu lavet? Har du fucket det hele op? Ja. Fedt. Hvad startede du med at fuck op? Nej, hvor fint. Au, jeg kunne lave en. Jeg havde ikke godt af at hoppe nu. Jeg kunne lave en. Hvorfor bliver jeg sort hvid, når man kigger sådan ned i? Fuck, hvor sjovt. Prøv at se det der. Når jeg kigger ned i vandet, så er det sort-hvide farver. Mm. Når jeg kigger op, så kommer lys. Det er nok det der gamle værk. Det er ikke. Det er selv sjovt, du. Vi skal prøve at slå lidt fra. Det behøver ikke være så meget gamle på. Vi bare sætter det der træ. Sådan der. Det var det gjort lidt pænere billede. Lidt. Det hjælper også, nu bliver det ikke sådan. Jo. Hvad sker du for det? Det er sgu da mega mærke. Det er også lige meget. Jeg begynder at få stillet dem her. Så ved jeg ikke, om du går i gang med at bygge væg. Hvorfor gjorde du nu det der? Seriøst, hvad laver jeg? Kan man gøre det, hvis den er der? Nå, okay, så vinder man den bare. Fedt at vide. Altså, skal jeg lave væg? Altså, hvad skal jeg lave væggene med? Sten, træ eller hvad? Jeg synes bare, det skal være ude ved træ. Det er vist det nemmest lige at komme nærheden af. Vi kan altid bygge stenvæg på et andet tidspunkt. Det kommer selvfølgelig an på, om den her server også bliver lukket. Det håber jeg kraftedme ikke. Så må jeg derude. I må gerne skrive en server til mig. Jeg ved ikke, eller I ved ikke, bliver lukket, hvor det er minimum 10 gange i høst. Sådan det går lidt hurtigt med at høste ting. Det her, det bliver meget bygge... Et byggeafsnit. Hvad siger du? Ja. Pissefedt. Ikke meget. Rigtig, rigtig meget faktisk. Helt utroligt meget, på grund af det her, det handler om, at vi skal bygge en væg hele vejen rundt. Og fundamenterne tager lige et stykke tid om at blive stillet. Skal det være med eller uden vinduer? Altså væggene. Ved du hvad? Det får du æren at bestemme. Så tager vi med vinduer. Fordi så kunne jeg nemlig lave... Dækse dem. Kan vi ikke godt få dig? Ja. Sig nu, godt kan være der. Sådan der. Sid i. Du sidder på, tror jeg. Sidder du ikke nok på? Så sjov du. Det er godt, den sidder på. Sidder på. I hvert fald, hvad jeg gætter på. Den sidder på, jeg gætter på. Fuck, en platform for humor, Jesper. Så nej, jeg håber den kigger. Det gjorde den ikke. Jo, det gjorde den. Jeg ved det ikke, det kan jeg se, hvis snart du stiller den væk. Vil du starte herinde, hvor jeg står? Nå der. Jeg kan ikke gå. Ej, men så lad være med at gå. Så stå stille. Det kører jo derude, ja. Man kunne lige så godt køre det af i sin livestream, ikke også? Brunnen, det er jo sådan set det, det ser. Jeg må lige undskylde, vi ikke sådan rigtig skipper ind, det er brunnen, at vi vil også gerne vise mest muligt gameplay. Mest muligt efter, hvordan vi spiller det. Ikke fordi, jeg ved ikke, om det er interessant for jer, men det håber vi. Ej, nu faldt det ud i vandet. Der var strøm der, tror jeg. Altså, hvor er du henne? Jeg er her. Nu røg jeg ud i vand. Jeg forsvinder alt muligt mærkeligt. Lad være med det. Jeg fjerner det. Nå, du er helt der. Hvor skal jeg sætte den hen? Den skal være. Ja, den er. Den er nede. Den er nede under. Fjern den. Hold i bund, og så nedrive. Hvor skal jeg sætte den ene hen? Jamen, jeg kan ikke huske det. Det var herhen et eller andet sted. Jeg tror, det var... Jeg kan ikke huske, om det var herovre, hvor jeg er nu.
Det kan du lige se ved at prøve at stille dem. Det er fordi, der er et sted, hvor jeg er lidt usikker på, om de kan være. Okay, vi prøver. Nej, nu skal jeg lige have skaffet mig noget træ, kan jeg godt se. Det er jo lige præcis det, jeg skal. Sådan. Vil du vide, er det ikke godt nok træ, jeg mangler? Skal vi se her. Det er træ, strå har jeg masser af, fiber har masser af, det er bare træ. Det positive er, at vi får kul ud af det her. Det er faktisk fedt lavet, det synes jeg. Ja. Det gør, vi kan lave ekstra mange skud. Lige hak dig her, altså. Eller bare dig. Det ville også være meget fint bein af jer. Goddagen, så laver vi. Kunne jeg seriøst kun lave 16? Hvad mangler vi så? 3 igen. Pisse fedt. Jeg har masser af 3, hvis det er. Nej, men du behøver ikke give mig. Jeg hakker det. Jeg hakker det selv. Så har jeg også masser af 3. Okay. Jeg kunne allerede lave 10 mere, det kører der. Skal jeg ud, hvor vi bygge? Jeg kan se det. Det er lige fremme. Der kommer en uge. Eller... et eller andet dyr, hedder det. 3, 2, 1. Du skal ligge der. Du har et spyd ind i dig, alt muligt. Du flyver bare. Hvad filen? Ramt jer. Det kunne have været så awesome, hvis den havde ramt. Det skulle du have set, skat. Nej, skat, det er ikke gjort, vel? Nej, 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 nej. Hvad nu? Jeg har smadret det hele. Hvorfor? Jeg har fucket det op. Ja, forklar. Okay, jeg har bygget hegn. Hvad fuck sake skal vi bruge hegn til? Fedt. Jeg har en idé, jeg har en idé, jeg har en stor idé. Rigtig god idé, en stor, rigtig, rigtig god idé. Du skal op der, Asper. Du skal kravle op der. Lige der, kom nu. Yes. Nu skal I se min geniale idé her. Og op, Jesper. Ja, vi trykker simpelthen 7 der. Eller 7, ja, vi får hegnet frem. Og får det placeret hele vejen rundt på båden. Det kan vi jo lige så godt, når vi kommer til at bygge det. Kan man ikke godt gøre her? Jo, tak. Og der, jo tak. Hvad? Der er et eller andet sted, der mangler. Nej, det er ikke. Hvad gør her med det sidste? Der er 15 stykker endnu. Det ved jeg ikke. Skal vi sidde fast? Lortehegn. Jeg kom til at smadre. Undskyld. Smadre igen. Smadre igen. Jeg smadrer bare lige sådan et stykke af brønden, så får jeg en masse af træet der tilbage. Jeg synes nok, det var mærkeligt, at det ikke gav mere, end det gjorde. Men så, hvad er du ved at bygge? Væg. Er ikke bare dejligt? Jo, det tager bare mega lang tid, men det er jo bare, hvad det er. Det her tager også fucking lang tid. Hvad synes du egentlig om at leve? Hvad ville du have gjort, hvis det var dig, der levede her indtil? I dinosaur-tiden? Skrige. Vil du skrige? Ja. Hvad fuck vil du fuge det, du vil tilkalde alle sammen? Så kommer de bare. Ja. jeg tror, jeg vil søge skjult i en masse planteder. De bliver bare et. Ja, ja. Jeg tror faktisk, at jeg vil finde et eller andet sted, hvor man gemmer sig ned under, hvad hedder det, ned under jorden og sådan noget. Det var smart. Det kunne man faktisk også huske den dags liv. Så du vil finde en hule eller sådan noget? Ja, eller lave en selv eller sådan noget. Det kunne man også godt. Ja. Hvordan vil du lave en hule? Bare sådan bruge hænderne, eller? Du må gerne specificere det bare lidt. Fordi nu siger vi, at du er endt her. Du vil gøre sådan i spillet her. Altså finde nogle sten, der ligner sådan... altså, du ved, en hule, hvor det bare er lavet.
Nå, okay. Altså. Du finder sådan et luksussted, der er færdigbygget, et hotel eller sådan noget. Det er ikke lige frem et hotel. Det gør jeg. Altså. Jeg finder et hotel, hvis det var mig. Ja, okay. Jeg går direkte efter at finde det fucking hotel. Det første jeg spørger, det er at spørge en T-Rex. Hvor er hotellet? Jeg har hørt, der ligger et vældig godt hotel derinde. Kan du hjælpe mig? Ja, og så er det i maven på den der. Ikke hvis jeg spørger pænt. Det er jo kun hvis jeg ikke spørger pænt. Okay, så du mener simpelthen, at man skal spørge pænt, eller så bliver de sure? Ja. Okay. Forholdning. Det synes jeg også. Vil du ikke også blive sur, hvis der bare kommer en hen til dig? Hey, dumme. Ved du, hvor der er hotel? Vil du så muligvis ikke også blive sur? Lad nu være med det der. Virkelig der. Helt galt. Vil du så en til, ikke også blive mobset? Bare lidt. Altså, jo. Kom ind og siger til dig. Hey, hvad så? Hvad så? Har du det der? Det der hvad? Det ved vi jo ikke, mand. Det der, det spændende er. Det var da ufattelig ringe lavt, det her, Jesper. Kæft, der er stor forskel. Hvorfor skal det være sådan en lodret kant ned? Det her bliver grimt. Det er dig, der bygger. Tak. Du er sødt. Trøstning fuld. Sig til mig, du er god til at bygge. Er du sød at sige til mig, jeg er god til at bygge? Altså mig? Ja. Nå, okay. Jo, du er god til at bygge, skat. Nej, hvor du sød. Og du mener det endda? Ja. De øjne da, de siger bare noget helt andet. Ej, da. Åh, det tror jeg nok lige. Sådan her, nu er jeg smadret det igen. Virker nu. Sæt det sammen. I hænger sammen. Har jeg smadret det? Nej. Det kører fucking ikke der. Det er noget pis. Men det er svært, der er byggeligt præcis herude ved jer. Nej, men jeg regner med, det er meget svært. Ja. Jeg sådan kan tænke mig til det. Ja, jeg regner med, at vi snart er færdige med at komme hele øen rundt. Men jeg ved det ikke. Ender ikke. Jeg er ikke sådan kigge, hvor langt vi er. Jeg kunne indsætte også bare bygge heroppe, og så lade være med at bygge nede i vandet. Det kunne jeg sådan set også. Ja, det kunne du også. Men jeg synes bare, det er jo sådan lidt pænere, når man bygger nede i vandet. Var det ikke det? Altså, det smager behag. Så du synes ikke? Altså jo. Nå, så går vi lidt skrå ud, og så kører vi ind igen. Her er det ikke så dybt. Lige her var jeg. Men der har jeg. 1, 2, 3, 4, 5. Der er 5 hejer lige her. Nej, det er en delfin, den ene. Næh. Det er jo det, der er en delfin. 1, 2, 3, 4. Der er stadigvæk 5 hejer. Og den ene var en delfin. Men den går så under som en delfin for sig selv. Hvad mangler vi så? Vi mangler 3 igen. Ja. Fedt. Jeg skal bare skaffe 1000 i 3. Jeg ikke forstår. Hvad er det så? Nå, okay. Ingenting, det her, det er bare besværligt. Det er jo ikke kun på sin egen mening. Altså sin egen holdning. Et eller andet. Ja, selvfølgelig. Så skal vi lige have repareret en økse. Ding, ding. Hey, kunne du bygge jernting? Hey, hvordan er det, du snakker til mig? Hey. Ja, det kunne jeg. Har du bygget jernøks? Altså nej, der er kun 5 jern. Bag. Hvad har du brugt? Jern på? Det har jeg jo fortalt dig. Det kan I ikke huske. Det var, hvad det hedder... Nå, Brixen der. Ja. Det er rigtigt. Nu kan jeg huske det. Endelig vælte det træ der, det kunne du holde til utallige slag. Fuck, jeg kunne bygge 53. Det var vildt. Jeg kører alligevel. Jeg er meget kul. Det er også godt nok, det skal vi gemme. Får man også kul ved, det kommer man til. Vil jeg høste dem, der med bær i? Nej, det tror jeg ikke. Skat, den anden kan jeg ikke sætte. Hvad for en? Nej, det mener de ikke vel. Det mener de ikke. Der er en, der er forkert.
Nej, fuck this shit, man. Jeg må lige se, om jeg kan rette det op. Der er en mere. Nej, det får man ikke. Og en mere. Bliv nu færdig. Og en mere. Og den her kan man godt. Hvorfor kan du ikke sætte de andre? Det ved jeg ikke. Det er dem der, du ikke kan. Jeg kommer lige så hurtigt, jeg kan. Det går lidt langsomt, men jeg kommer så hurtigt, jeg kan. Nu kan jeg. Rammer bolden mega tæt. Nå, okay. Så det lykkes simpelthen. Fedt. Nej, hvor går min mand bare langsomt. Vi kom langt. Vi mangler bare resten af øen. Skal vi søge sig en hele øen ind? Skal vi det? Eller vi kan også bare lige skære af, og så gør det for sig. Det første, så det tager den næste halvdelen bag. Ja, ja. Det kunne man nemlig. Vi skal lige se, hvor det er, vi har bygget til. Er det derovre, hvor du er, eller hvad? Det ved jeg ikke, det finder jeg ud af. Det var da ufatteligt. Min mand er herre langsom. Han kan ikke løfte mere. Måske skulle jeg bare overveje at smide et eller andet. Ja, der er ikke bygget mere. Blandt lort sådan noget kul der. Jeg ved godt, det er dejligt nok at have kul, men nu bliver det lidt til smidt. Jeg kan ikke løfte det. Jeg kan godt bare. Jeg kan heller ikke løbe med at bygge. Godt gennem ting. Så prøver vi at se, om vi kan komme til at skære op af. Sådan der. Ikke så hurtigt, jeg kan ikke engang følge med. Så står jeg bare ikke, så kunne du ikke gøre. Fedt, Jesper. Sådan gør man det. Hvad skal vi indsætte af på det her kæmpe, kæmpe område her, vi afspærrer? Vi skal da have hus, og så skal vi da have dinoer. Held for at have et landbrugshus. Det skal være et hus, der ligger pisse langt ude på landet. Inden for muren. Så vi skal bygge længere ud. Vi skal ud endnu mere. Var det en god idé? Jo. Og det synes du godt nok? Ja. Fedt. Den her, jeg står på nu, ikke? Jamen, jeg kan ikke komme helt op. Hvad da? Eller hvad med den? Nej, lige meget. Det var bare, så kunne vi tage to fra der, hvor du synes, det ser mest lige ud, ikke også? Ja. Sådan i, jeg tror det er højden eller flade, hvor flat det er. Hvor det ser mest flat ud, ikke også? Ja. Der tror jeg, at døren skal være derved. Ja, vi sætter en port. Det kører der. Det kører jeg for sindssygt. Vi jorder bare derude. Jorder lige frem. Det er det, jeg gør. Det er den måde, jeg arbejder på. Du kan også bare stille der, når det ikke er det, jeg beder dig. Den grønne streg var helt andet sted end der. Men nu vær med det der. Der. Seriøst? Så lad være med det. Prøv igen. Vil du gerne stille dig? Det vil den ikke. Okay, har vi høj paint eller noget? Hvorfor vil den ikke det? Prøv lige igen. Se, vi skal stille en der. Hvorfor kan jeg ikke det? Jeg kan ikke få lov. Det er det samme med mig. Jeg kunne ikke lov til at sætte de væk. Det er fordi du skulle mega tæt på. Så kunne jeg. Åndssvagt. Så kan Dennis også godt få plads til at bygge sit hus af. Nå. Så mangler vi flere byggeklodser. Men ved I hvad, boys? Vi bliver desværre nødt til at afslutte episoden her. Så må I se med i næste episode, der kommer. Det er en del 2 af denne byggeepisode.
Og så må jeg lige få lavet nogle af de der fundamenter imens, så håber jeg har rigeligt, men det tror jeg ikke, jeg gør. Men tæt på måske. Så er der ikke andet at sige end, håber I like og abonnerer. Det vil gøre mig virkelig glad, hvis I like og abonnerer. Det vil vise, I kan lide, hvad jeg laver, og hvis I ikke gør, så vil bare vise, I ikke kan lide, hvad jeg laver. Og hvis I disliker, så er det også lige ordentligt med nej, sludder bryder. Kom over, Jesper, tal dansk. Nå, hvis I disliker, så må I gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvorfor I disliker. Det kunne være rart at vide bare lidt om det. Så der kan jeg sige, jeg håber I får en fucking fed aften på YouTube. I må hygge jer.